Det er Rikke og Benediktes Polen dagbog number 1. Og vi har tænkt os at lave sådan nogle små videoklip hver dag, så I kan følge lidt med, hvad vi laver, hvad vi har set. Flere gange om dagen faktisk. Nemlig, så I også får et lille indblik af vores overfede Polentur, vi får. Ja, som I desværre ikke kommer med på, det er trist. Nå, ja. Så vi tænkte, vi vil lige introducere... vi vil lige fortælle jer, hvad vi har lavet i dag. Vi har pakket. Rikke har pakket, jeg har pakket i går. Ej, for helvede. Og skal I prøve at se? Der. Ja, det er min kuffert. Den der nede på gulvet. Yes. Og så har vi vores håndtaske. Og mit, det står der i gangen. Jeg ved ikke, om I kan se det. Og så... Ja, vi er egentlig ved at være klar. Vi har noget lasagne fra det må være i forgårs. Som vi lige vil spise, inden tager afsted, så vi ikke sulter. Og så har vi egentlig bare taget masser af slik og nødder og Benedikte har købt chips. Ja. Sodavand og vand med, fordi det bliver vist en lang køretur på 14 timer eller sådan noget med pauser. Det kan give helt op til 16 alt efter vejret. Og så har vi taget sådan 2,5 pakker smøger med hver. Så vi skal nok holde ud. Vi skal fucking overleve det her, og det gør vi også. Det er en bustur. Ja, men bustur uden smøger eller sukker eller vand, det kan du ikke. Jeg skal lige huske solbriller også. Ja, de hænger deroppe. Ja. Ja. Så vi har egentlig bare tænkt os at starte ud nu her med vores lille film og vores lille... Ja, vi laver også aflevering i IT imens. Ja. Hvor vores lærer Jesper, og han også får... vi skulle lave sådan en video om hvor vi skal beskrive nogle ord, og så synes vi, det var en god idé at gøre det samtidig med, at vi er i Polen. For lidt kreativitet i vores aflevering. Så får vi også 12, håber vi. Ja, selvfølgelig gør vi det. Står vi udenfor og hygger os. Og kigger på hættemåger. Nej, tjærbørg. En tjærbørg og en børg. Hej. Nå. Så ja. Nej, du kan ikke. Se. Og nu er de væk alle sammen. Nå, men det er faktisk... Den der. Se. Kan de se den? Kan I se ham? Der er 2. Det er børg. Nej, Det er tjærbørg. det er en tjærbørg. Det er tjærbørg. Og der er tjærbørg også. Jeg tror ikke, de kan se dem. Se, fans. Se. Det er tjærbørg. Det er tjærbørg og børg. Og børg. Børg og tjærbørg. Børg med hue på. Ja, børg har husket hatten i dag. Ja, det var køligt i dag. Ja, det er fandme koldt. Så er der ikke længe til, vi skrider til Krakow. Auschwitz. Vi skal se Auschwitz. Sig Auschwitz. Au. Sig Auschwitz. Siger fans. Hej. På vej til Prag. Krakow. Til Prag. Vi lige kører. Vi holder på en tankstation i Padborg. Og så er det sidste med. Ja. Så nu er der jo lang rygepause, som på et par timer. Næste rygepause, vi får, eller første rygepause må det være, der vender vi tilbage med endnu en update på Rikke og Benedikte on tour. Ja, det skal nok blive sjovt. Siger hej fans. Hallo. Nu er vi kommet til Berlin. Ja, Berlin. Ja, Berlin et sted. Lækker morgenhår, vil I se? Det er skønt. Det er flot. Det er så dejligt at sove i bussen, ikke? Når der er proppet og folk larmer. Og... Det er ikke nemt at sove i en bus. Kun hvis man kan ligge lige så spadsagtigt som mig. Ja, du ligger fandme mærkeligt. Ja, men benene op i loftet og det hele, så sover så sover man godt. Og så skal I lige se vores, den tankstation, vi er på. Ja, den er meget se her. Den er meget flot, ikke? Så er der mennesker, og så er bussen derovre. Og vi varmer godt op til Polen. Vi fandt nogle tuber hernede. Jeg holder mig light, jeg ryger i stedet for. Ja, det. Men så er vi ved at være klar til Polen. Vi er klar til på bar og alt muligt. Næste stop inden. Næste stop. Det er Auschwitz. Er det ikke det? Nej, vi skal have morgenmad først. Vi kører da ikke direkte ned, når vi har et stop med, har vi ikke det? Jo, vi har morgenmad. Ja, vi skulle gerne have... Vi kører da ikke 7-8 timer i streg, eller? Det tror jeg ikke. Det tror jeg sgu, han gør.
Vi spørger lige Lars eller en eller anden. Ved du hvad, det finder vi lige ud af, så skal vi nok lige opdatere. Det gør vi nemlig. Og vi har taget en masse fede billeder, og der kommer en masse fede videoer endnu. Ja. I har virkelig, virkelig meget glæde sig til. Rikke og Benediktes Polen on tour er sat Den i er gang. officielt sat i gang. Det er den nemlig. Med en god bajer og nogle cigaretter, og så er vi der. Masse slik Og jeg og lige med ryste. pizzasnegl. Fucking mange pizza. Fucking godt. Smager mega lækker. Benedikte og hendes mor har lavet den. Jeg har lavet den. Min mor har ikke lavet en skid. Har hun ikke det? Nej. Kun mig. Så, men siger... Vi har lige været på toilet. Det kostede 50 cent. Ja, det er fucking dyrt. Hader tyske toiletter. Også mig. Og så de der damer, de er altid pisse sure. Ej, hun var sød nok, hende der var derinde. Hun siger bare mega stramme. Danke. Så det går, fordi vi giver en penge. Så ja. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen, fans. Godmorgen, Danmark. Godmorgen. Nu er vi i Polen. Outfits ligger lige her om bagved. Ja, og vi kan jo så sige, at det er pissekoldt her i Det er Polen. fucking koldt. Jeg tror, det er minus 3 grader Ja, eller det sådan noget. snakker I hvert fald. Prøv bare at se vores fingre. De er sådan helt forfrosne. Vi skulle egentlig heller ikke sove særlig godt i nat, for så, Overhovedet ikke. der var nogen, der gerne ville have det varmt, så blev det sådan cirka 28 grader. Og Så var der nogen, der brokkede sig over, at det var for varmt. Det synes vi så også selv, det var. Jamen, så kom det ned på 22 grader, sagde buschaufføren, men det føltes som 5 grader. Ja. Det var rigtig, rigtig koldt. Ja. Så vi så godt pakket ind udenfor. For at få lidt frisk luft og lidt der var gang. sådan set morgenmad, men Lidt gang i kroppen. det er ikke så også. indbydende. Og klokken den er... Hvad er klokken? Det ved jeg sgu ikke, den er 8. omkring 8. Hvor fanden er min telefon henne? Har du Åh, den er i paraplyden. Den er god at have. Den er 10 minutter i 8. Ja, vi har været her i cirka 10 minutters tid. Ja, vi har været vågne i cirka 2 timer. Ja, det har vi. Og så Det er dejligt. havde vi en rigtig dejlig bombet motorvej. Ja, nu har jeg det sådan, jeg kan jo godt falde i søvn, sådan noget har jeg det bedst med. Men hold kæft, det var bombet, jeg tror. Ja, vi fløj op i loftet, skal vi ikke sige Det sådan. gjorde vi faktisk. Vi fløj rigtig meget rundt. Så I skal glæde jer til, hvis I skal til Polen, så nyd de polske motorveje. Man sover rigtig godt, men når man så sover på, eller falder i søvn på en vej, hvor der ikke er bomber, og der lige pludselig kommer en ordentlig bombe, så vågner man altså bare. Ja, det var ikke sjovt. Benedikte, hun er et rigtig godt bevis på sådan noget. Ja, det og det så var faktisk meget rigtig, rigtig pinligt. Nå, elsker, men når jeg du tror, vi skriger. skal til at rejse. Vi skal nå en smøg, inden vi skal køre. Ja, vi når vi Så- lige smøg, og så kører vi videre til... Vi ses, og der bliver taget billeder fra Auschwitz nu, som også kommer ind senere. Nok i sin egen mappe på Facebook, men Ja. det finder vi lige ud af, når vi kommer til Danmark igen. Yes. Ses, DK. Yes. Hej. Du er så god til. Hej fans! Nu skal I bare se. Nu er vi kommet til Krakow. Ja. Det er vores udsigt fra vores værelse. Ikke så interessant. Super lækker udsigt, var. Ja, det kan Fra man første, vel diskutere om. Det er sådan første etage. Første sal. Første sal. Ja, skal I se vores værelse en gang? Nu skal I bare se her. Se, der har vi Mette. Sig hej, Mette. Hej. Og så har Mette seng. Den lille gang og badeværelse derude. Og Rod. dejlig pigerod. Og Benediktes seng. Min seng og Rikkes seng. Ja, og... Vi lidt rød. ikke min Og kuffert. lamper og super smukt værelse. Det er faktisk rigtig lækkert. Ja, det er meget okay. Og nu her skal vi egentlig ud og gå en tur her i byen. Vi kan se, hvor supermarkederne er, diskotekerne. Lære området lidt at kende og sådan noget. Ja. Det er cirka en halv times gåtur. Altså. Ja, det snakkede vi om. Godt, man har smøger. Ja. Thank God. Fantastisk opfindelse. Nå, ved I hvad? Vi vil smutte, fordi vi vil lige ned og ryge. Og så vil vi ud og gå. Hej fans. Nu er vi nede og få morgenmad, som I kan se en masse forskellige smag. Og tørt brød. Vi bare selv stå med det. Tørt brød. Godt med det. Ja, det er mega tørt. Prøv at se det. Bare sådan helt. Det er bare klamt, det der brød. Det er nastigt. Så nu sidder vi egentlig bare lige og sumper. Ej, prøv at smage det her, det smager ingenting. Ej, ikke hvis det er feta. Det er gedeost. Alt, det skal jeg ikke have. Men så er det jo rigtig fedt. Så nej tak. Men det smager ikke af fedt. Det smager ikke fedt. Og klokken den er
9:34 nu. Vi var på vandpibbar i går. Det var sjovt. Det var fandme hyggeligt. Og så alkohol, det koster bare 0 en skid, og du får fucking meget i din drink hernede. Især hvis du kommer med Malibu og cola. Og en øl på cirka sådan størrelse. Eller fra bordet af, så er det sådan en kop her. Ja? Så skal du lige gange med 3 eller sådan noget. Sådan her. Sådan en størrelse øl der får du for 9 af deres penge her. Og det er næsten... Og det er, ja, hvad er det? 15 kroner eller sådan noget? Det kan godt se, det stikker lidt af, hvis man kan lide øl. Det var lige en lille morgen-update fra dag 2 i Krakow. Ikke tirsdag. Og vi skal ud og se på en skoledag. Ja, polsk handelsskole. Og så skal vi måske ud og sejle alt efter vejret. Fordi det har sneet meget. Det er sådan noget rigtigt. Det er cirka kommet så meget. Men der er ikke snestorm, ligesom det er. Der er kommet mere. Ude på vejene, der er ingen sne, men det er fordi, der kører biler hele tiden. Men Fuck, den er super store skær, det nye. kæmpe tomater. Prøv at lægge den op på det lille flyt, så kan man se, hvor stor forskellen er. Det er helt sagt. Se, kæmpe tomat. Det er nyttig viden. Det er nyttig viden, at det i Krakow var det kæmpe tomater. Nå, men vi vil smutte igen, og så Videre, vi er sultne. må vi kvæle os i vores tørre brød her. Ja. Det skal nok blive sjovt. Det siger later, fans. Bye bye. Hej fans. Så er det Rikke og Benedikte og turdag 3. Det er tirsdag. Og i dag har vi været ude på en polsk skole. En handelsskole. Og jeg er meget glad for, at jeg ikke går i skole i Polen. Det siger jeg bare. De har skole indtil 7:30. Fra, hvad var det, klokken 7:30 til 7? Nej, Jo, 7:30. 8 om morgenen. Så... Det skal meget sjovt, at vi kommer ud. Vi skulle have været ude at sejle, men var ikke lige til det. Nej, for det var meget rigtig. Det var faktisk snestorm. Eller meget let grad. Det var sådan en rigtig julesne i går, faktisk. Men, så vi har bare brugt eftermiddagen på at sove. Ja, sove ud og blive klar til aften, hvor der bare skal have masker. Igen, ja. Igen. Og så sidder vi så fint der, var. Så sidder fotografen med dig, David, og giver alt sammen. Nu skal jeg prøve at filme. Vi er super lækker sted, vi er inde og spise. Vi er inde for noget pizza. Så det er fucking godt. Så vi håber, det smager godt. Ja. Vi har høje forventninger. Meget høje forventninger. Pizza. Ja, meget høje pizza-forventninger. Ja. Prøv at se, I kan faktisk se, hvad det hedder, det hvor vi er inde og spise. Det hedder Kyklub. Se. Det er meget smukt. Meget dejligt sted. Ja, fordi det er en kyklub. Er det ikke dem, der er med et øje? Jo. De der kæmpe store, der har på sådan et øje. Det skulle jeg ikke være. Det er et restaurant for ikke. Det kan være, det betyder noget andet hernede. Det kan være ham, der lavede restauranten. Se, de skal have pizzaen ud for en. Ja, hvordan vi... Sig hej med det. Vi laver basser. Lav bærsamen til os med det. Yeah. Så snak lidt til vores fans. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige, men det er fandme en fed tur. Fed tur til Krakow. Ja, det synes jeg. Thumbs up fra Mette også. Nå. Vi giver lige kameramanden tilbage. Kameramanden og det er Kamerakvinden. Kamerakvinden. Undskyld. Men vi vender tilbage i morgen med dag 4. Godt, der er vi lige smidt et billede ind af vores lækre pizza. Ja, der kommer billeder på Facebook og sådan nogle ting. Glæde jer. Jeg siger, jeg glæder jer. Og I skal have så ondt i røven og ikke med, for det er kraftigt en fed tur. Virkelig. Prøv det. Tag til Krakow. Det er sommer i Sunny Beach. Bare Find os. Og elsk os. elsk os. Og kommer til at gå pisse godt med det her, ikke også? Så kan jeg godt sige, at så laver vi en Facebook-fanside, hvor der kommer billeder op. Så, men der skal komme mange views og mange followers. Fokus, min patter er i fokus. Ja, er det syge samtaler. Vi kan godt fortælle den på den tidspunkt. Det er sådan noget, der kommer i hverdagsvideoerne. Ses, fans.
Hej. Hej fans! Så har vi set Saltmine og Schindlers Fabrik. som var en kæmpe skuffelse. Hold kæft, mand. Jeg havde virkelig altså... Der var mere om 2. verdenskrig end Hans Fabrik, skal vi sige sådan. Og ikke et eneste billede af Oskar Schindler. Ikke et eneste, hvad jeg har set. Og jeg synes, jeg kiggede dem alle sammen igennem. Sådan der var det ikke bedre. Og så, så har vi egentlig bare siddet ude den sidste halve time, 20 minutter. Ja, vi gik lidt fra guiden af. Hun var sgu kedelig at høre på. Hun kunne ikke engang engelsk. Nej. Klik. Klik. Så det... Ja. Så nu tror jeg egentlig, vi skal tilbage til hotellet. Og så skal vi, jeg tror lige, vi skal lige op og slappe af. Og så starter bussen. Så, ja. Så skal vi op der, og så skal vi i byen igen i aften. Igen. Se hvor lækkert vejr det er i dag. Dejlig sol og himmel og det er så kun lidt skyer nu, men lige før det var simpelthen så dejligt. ja, Det var skønt. skønt, det er dejligt. Der får vi solbriller på. Så Ja. Skal vi, Så jeg synes, at nu skal vi op i bussen, og så vender vi stærkt tilbage senere. Det er i hvert fald planen. Så vi se, om vi husker det. Så vi ses, fans. Hej. Hej. Hej, fans. Hej. Så er vi i Fantasy Park, fordi vi skal ind og bowle. Lille Paul, vi skulle rigtig have været på et slot. Wavell slot eller sådan noget. Men det, jeg ved ikke, hvorfor vi ikke skulle. Det kom vi bare ikke afsted til. Jeg tror, de vil gøre noget mere fælles, sådan lidt mere sjovt. Måske, jeg ved det ikke. Men det er sgu vi, okay. Vi har lidt tømmermænd, og vi gider ikke rigtig noget i dag. Lidt trætte i fusserne, og vi er glade, end at gå jo. Og spise McDonald's. Er det rigtigt? Og ej, det er ikke helt rigtigt, fordi vi har også spist Subway og inde på Kyklo og sådan noget. Og ja, vi har også spist pizza. Og lasagne. Ja. Så det er den sidste update, de får fra Rikke Benedikte Polen. I hvert fald i selve Krakow. Nej. I hvert fald i Krakow, fordi at nu er vi på dag 4. Og det er egentlig sidste dag. Det er gået alt for stærkt. Vi skal hjem her kl. 21. Der vender vi snuden mod Danmark igen. Yes. Men man kan ikke sige andet, end det har været en fucking fed uge. Nej. Det kan man sgu godt nok ikke. Og begynde at snakke med rigtig mange nye mennesker også. Det er mega, det er totalt. Ej, det er mig, der vi skal med det, der er den eneste nye. Hun skal også Så det er vores kameramand. dame. Kameradame nogle gange. Så Så, skal der teknisk fejl. Vi skal ind og bogle nu her. Vi skal lige ryge færdigt, og så fisser vi. En Fantasy Park. Det er et kæmpe stort center forresten. Hvis I ikke har været i Krakow, tag til Krakow. Jeg svæver. I skal prøve. Og så kommer jeg i byen hver aften. Og vandpiberne er også gode hernede. Shisha. Shisha. Den ligger Bar. næsten lige ved kirken. Inde i Krakow. Centrum. Der skal I ind. Santa Maria Kirken. Og de er mega søde. De er så søde. Det er helt vildt. Og de blander nogle gange lidt ekstra alkohol i der. Skal. Det er sgu næsten 50-50. Det er Så. dejligt. Men vi vil smutte igen. Yes. Og I må det var hygge. så The End of Rikke og Benedikte on tour i Krakow. Så vi ses. Yes. Hej hej.